12 igen, 02 i morgen, ved studienet. Hvorfor skrive stil, når man kan have det sjovt? Bella Ciao, Italien, Cirkodag, Hattie og Spans, Skobberkat, lige mediator. Om vi kan feste, lad os teste, hvem bliver de bedste? Vi er de bedste, ikke den ægte, holder det ægte. Corona lukkes ned, sat på tids, men så skede min lag. Fester. Vi elsker fester. Det er der fester. Dice roll. Det der, vi har sagt alt, hvad vi skal sige nu. Vi har alle øjne til den der.